Jeg vil vise, hvordan vi kan løse andengradsligningen x i anden minus 5x plus 6 lige med 0 ved hjælp af en omskrivning ved hjælp af kvadratsætningerne. Jeg kan se, at den hedder x i anden minus 5x plus 6. Så jeg er interesseret i at omskrive den efter formen p i anden minus 2pq plus q i anden. Jeg gætter på, at p i anden er lige med x i anden. Det vil sige, så må p være lige med x. Og så må 2pq, der står minus foran, det gør det også foran 5x, så 2pq må lige 5x. Og så kan jeg på p's plads indsætte det x, jeg har gættet på p er, sådan at der står, at 2xq er lige med 5x. Og hvis jeg så kigger nærmere på det, så må q være 2,5 eller 5,5. Og så prøver jeg at regne ud, hvad er p minus q i anden. Det vil sige, at vi skal have fat i den, der hedder p minus q i anden, som er p i anden minus 2pq plus q i anden. Så mit p det er x, og mit q er 5,5. Så jeg skal regne x minus 5,5 i anden ud. Og ifølge kvadratsætningen, så er det p i anden, som er x i anden minus 2 gange x gange q, som er 5,5, plus 5,5 i anden. Og det bliver så x i anden. 2 gange 5 divideret med 2, det er 5, og x, så det er minus 5x. Det vidste vi godt, fordi 2pq er 5x. Og så bliver det plus 5,5 i anden, det vil sige plus 6,25. Eller, hvis man vil have det i bryg, 25 fjerdedele. Og så kan vi sammenligne nu og sige, jamen vi har x i anden minus 5x plus 6, og vi har x i anden minus 5x plus 6,25. Så hvis vi skal have vores oprindelige ligning til at ligne det, vi har lavet hernede, så skal vi have 6 til at blive til 6,25. Det vil sige, at vi skal lægge 0,25 til, og når vi har gjort det på venstre side, skal vi også gøre det på højre side. Og nu kan vi lave den omskrivning, der hedder x i anden minus 5x plus 6,25 er lig 0,25. Og nu kan vi så se, at det, der står der, og det, der står her, kan omskrives til den der. Så står der x minus 5,5 i anden er lige med, og 0,25, det skriver jeg som en kvart. Nu har vi skrevet andengradsligningen op, så nu står der, at vi skal finde det, der står inde i parentesen, og når det gange med sig selv, skal det give en fjerdedel. Eller vi kan sige på den måde, hvis vi tager kvadratroden på begge sider, jamen så står der x minus 5,5, eller der står minus x minus 5,5, skal være lige en kvart. Det vil sige, at det, der ganget herinde, skal give en kvart, eller det vil sige, når vi tager kvadratroden en halv, det vil sige, at x minus 5,5 skal være lige en halv, eller x minus 5,5 skal være minus en halv, fordi en halv gange en halv, det er en fjerdedel. Det er 1 gange 1, og 2 gange 2, det er 1 fjerdedel. Og det er det samme, hvis der stod minus foran, og så vil minus gange minus give plus, og så vil det blive en fjerdedel. Så det der står her, at x minus 2,5 skal være lige en halv, det må jo betyde, at x er lige en halv plus 2,5, det vil sige x er lige med 3, eller x er lige med minus en halv plus 2,5, det vil sige x er lige med 2. Og så har vi løst andengradsligningen x i anden minus 5x plus 6 er lige med 0, ved at omskrive den til kvadratet, som står her fra vores kvadratsætning, pynte lidt med 0,25 for at få 6 op til 6,25, og så har vi fundet løsningen.